på det. Kjette, det er farligt at være ubesejret over 30 kampe på Aalborg, så bliver man lige pludselig udtaget til Jyllandsserien. Ja, det er sgu ikke så dårligt. Svend Lund, jeg siger dig, at han spiller med dig med igen, som ved, hvordan det er vel. Ja, det er jo det. Vi har på Aalborg spillet så mange kampe. Nu har jeg været med 17 kampe af den, og det er 34, de har været ubesejret. Så. Hvordan synes du, det var at være tilbage på Jyllandsserien i dag? Jamen, det er jo hårdt. Altså, der er et højere tempo og sådan lidt. Men ja, 70 minutter, det kunne jeg holde til. Jeg synes jo virkelig, du gjorde det godt. Du kom i vejen for meget, og har også lidt offensivt og sådan noget. Altså, hvor får du den energi fra? Ja, det bliver mest det defensive i dag, og jeg fokuserer på det defensive, fordi kræfterne skal kunne holde så lang tid som muligt. Jeg havde ikke lige regnet med, at jeg skulle starte inden. Jeg havde regnet med, at måske et kvarter til sidst, så kunne jeg lige give en gas der. Men, der blev snydt. Der blev snydt. Så det var fra start af. Det er sygt på, at interview kommer lige op i går. Kjette, er det til at få mig vinder i dag? Det synes jeg. Jeg snakker godt nok med Leigård fra Sofælder fra Sædring nu. Han synes jo, det er ufortjent. Jeg synes, de skaber ingenting. Altså for mig, så er det eneste, de har, det standardsituationer. I min opdatering, der står jeg og skriver, at fremad skaber chancerne. Sådan, de skaber nogle farlige situationer, men der kommer aldrig afslutning på. Kan man godt? Det er helt enig med dig i. Det er også sådan, jeg ser kampen. Altså, inde på banen, det er lidt svært at se den inde på banen, men som jeg ser den derinde, så er det også, at de måske har mere boldbesiddelse. Men det er også, der har chancerne og bliver snydt i et par situationer, hvor jeg synes, der er straffet til os. Altså, der har de måske lidt mere dommertækket med, end vi har. Ja, det klæder jeg faktisk lidt over dommeren, men var det ikke meget vel 50-50? Lidt tvivlskæmpelse begge veje, eller? Ja, jeg synes måske mere, han er på deres side end på vores side. Men sådan er det jo altid med dommeren. Skål for det. Tillykke med sådan, og sæsonen er by. Ja, sæsonen er by. Koster den kæft? Ja, det tror jeg.